det vil blive rodet i starten. Det var det også et udtryk for i den første kamp mod Amager. En spændende spiller. Nu spiller i VB. Juan Gutierrez bak. Gutierrez. Ja. Indkastet. Gutierrez. God bold, og han er så hurtig ham. Og selvfølgelig også gammel OB og Randersdreng Christiansen. Ja, Gutierrez. Som også vil spænde selvfølgelig godt led her i øvrigt af Gutierrez, og så skal han... Her er en, som ikke er blevet forløst i Vejle endnu. Juan Gutierrez. Gutierrez. Forbi Jønsson. Indkast. Gutierrez. På det plan her, at de fordeler spil, som de har lyst til. Solok på den nye ejer. Men har jo, selvom han er det, har han jo... Gutierrez. Lang tid. Gutierrez. Det bliver et frispark på ham. Det var i princippet liga. Ja, det er rigtigt. Men altså kun en, der rykker direkte op. Det her er jo den nye Villebo, så han er vant til også at spille under pres. Han har altså ikke... Vi kan se, han er... lidt overrasket i torsdags med FC Roskilde, at de bare fortjent ordnede Hobro. Vi må Bisp Rasmussen. Gutierrez. Der er mulighed til Vejle, den er stor, og så... Gutierrez bakker, Vinas Kroet. Vi rækker videre! Ja, Vinicius lægger den godt på tværs. Guti. Og det er et glimrende indlæg! Spansktalende, fransktalende, ja. Der er nogle udfordringer inde. I Danmark endnu. Men det her, det er for eksempel godt. Busk med indlægget. Gutierrez kommer fint op. Og super redning af Skram. Og i anden omgang er det ikke. Vi kan måske ikke sætte den helt på cruise control endnu, OB'en.
Der er noget bare på det sæt, jo. Godt lavet af OB'erne Greve. Jønsson til afslutning. Gutierrez. Ja, det er ham, de gerne vil have til at... Tekniker vil se. Gør det for bare i hånd, og skal have et frispark der, synes jeg. Det holdt